Okay, jamen vi har valgt sætning 6. Jeg skriver lige. 6. Yes. Og den lyder følgende. F x er lige med 1 divideret med x. Så f mærke x er lige med minus 1 divideret med x i anden. Og så bruger vi egentlig bare trin 1, eller vi går til trin 1 i 60-trinsreglen, og det er så differential. Og den lyder så, vores formel er altså f x0 plus h minus f x0. Og det dividerer vi egentlig bare med h. Nå ja, og så lader vi, x0 være et vilkårligt punkt i D af f, og det er så lige med differensmængden af f. Yes. Og det var så trin 1. Okay, og så går vi videre med trin 2, hvor vi så sætter hvor vi så igen over formlen for sætning eller fra trin 1. Og her sætter vi så et divideret med x ind, så den kommer til at se sådan her ud. x0 plus h, og så den minus med 1 divideret med x0, og det dividerer vi så med h. Og så så har vi altid lært, at vi skal finde fællesnævner, og da vi ikke kender værdierne for x0 og h, så kommer den bare til at lyde x0, og så parentes x0 plus h. Og så ganger vi 1 med x0, så det kommer bare til at stå x0, minus, og så 1 med x0 plus h herovre. Så det kommer til at stå x0 plus h. Ja, og det dividerer vi så også med h. Og så sætter vi h uden en hårende del. H'en del uden for parentesen, så den kommer til at lyde 1 divideret med h. Og så x0 minus minus h. Ja. Minus h divideret med x0 plus h. Minus 1. Ja, og så dividerer vi h med h, så den kommer til at hedde minus, og så 1, fordi det giver h, og så x0 plus h. Ja. Og det er trin 2. Yes, og så skal vi til det sidste trin, som er grænseværdien. Og her der sætter vi egentlig bare vores resultat fra trin 2 ind i limes. Så den lyder minus 1 divideret med x0, x0 plus h. Og da h går mod 0, så kommer h væk her. Det vil sige, at der kommer til at stå minus 1 divideret med x0, parentes start x0, og det her det er så det samme som minus 1 divideret med x0 i anden. Og det her det gælder så for alle vilkårlige punkter i D og F.